Michael Grønnemose, storytelling-ambassadør. Ja, lige et heads up. Han kalder sig for en storytelling-ambassadør. Lyder det ikke som en titel, nogen har fundet på efter for mange drinks på en fancy bar? Men okay, lad os se på det. Det betyder i virkeligheden bare, at Michael kan gribe en hver middelmåde i lidt for gabende historie og puste liv i den. Forestil dig, at du får serveret en pizza. Jeg vil ikke en hvilken som helst pizza, men en fra bunden af fryseren. Sådan lidt bleg og kedelig. Michael er fyren, der tilsætter det der uventede krydderi, så du ender med at tikke om endnu en bid. Så ja, storytelling ambassadør. Hvorfor egentlig ikke? Det er da bedre end frossen pizza opgraderer, ikke? Hvem er han? Lad os begynde med en lille hemmelighed. Michael Grønnemose er uddannet klassisk skuespiller hvilket forklarer hans flere for drama, timing og stjæl scenen, eller skærmen i dette tilfælde. Men hans repertoire strækker sig langt ud over teatret. Udover at være den officielle ambassadør for gode historier og ja, selvopfundne titler, er han også verden bag videopodcasten Pizza og Champagne. En podcast, der jagter utrolige fortællinger blandt mennesker, vi troede, vi kendte. Michael Grønnemose er ikke kun den fyr, der kan få en cirkel til at lyde som en spændende geometrisk opdagelse, men også eksperten i at transformere brands gennem autentiske fortællinger. Når den digitale verden larmer som en teenager på sin første elgitar, sørger Michael for, at dit budskab bliver hørt, husket, ja, og måske endda sunget i brusebadet. Med en kombination af strategisk skarpsindighed og en knivspids humor, guider han virksomheder til at kommunikere på en måde, der giver digitale high-fives hele vejen rundt. Digitale high-fives, okay. Nå. Når Michael pludselig taler om sig selv i tredje person, så skyldes det ikke skuespilleren storhedsvandvid eller skizofreni. Det er blot hans passion, der fylder for et helt team. Hvem sagde det?